derovre. Det må man ikke, nej. Man må ikke træde på den her, og man må ikke vinde 5. Mit navn er Erik, og jeg står for Idræt for Sjov her på Byskolen Midtbysvej. Og vi er her hver tirsdag fra 14.30 til 16, hvor vi hygger os med en masse sport og speedhåndbold i dag. Og så får vi et stykke frugt bagefter. Det er gratis, og det er en del af god trivsel arrangeret for området, hvor vi får gang i noget sport for unge mennesker. Og så kom på! Og styr på målet, du siger. Yes, og hvad skal I så? Yes, Altså de kan godt komme, så vi kan godt spille sådan en kamp, når det er nær. Træner. Ja. Og hvad skal I så have betalt for til? Nej.